Hvad sker der, når loven selv erklærer, at din eksistens er en forbrydelse? I det 6. århundrede under kejser Justinian den Stores regeringstid nåede det byzantinske imperium et kritisk kryds mellem kejserlige ambitioner, religiøs ortodoksi og moralsk lovgivning. Som hersker fra 527 til 565 efter Kristus var Justinian fast besluttet på at genoplive romersk autoritet, kodificere loven og håndhæve kristen doktrin, ikke kun over grænserne, men dybt ind i sine undersåtters private liv. Blandt hans mest berygtede juridiske tiltag var et dekret rettet mod mænd involveret i ikke-heteronormative forhold, et edikt, der smeltede kejserlig magt sammen med straffende teologi. Codex Justinianus, som er en del af det større Corpus Juris Civilis, står som en af de mest indflydelsesrige juridiske samlinger i verdenshistorien. Den erklærede, at dem, der skammer sig over at være mænd, involveret i intime relationer med andre mænd, skulle straffes med døden. Der er ingen tvetydighed her. Formuleringen er skarp, dommen endelig. Justinians juridiske reformer opstod ikke i isolation. De afspejlede den moralske angst i det byzantinske hof og den bredere kristne etablering. Fra slutningen af det 4. århundrede og frem efter tilpassede østromerske kejsere i stigende grad deres love til kirkens moralske holdninger, især efter konciliet i Nikaea og den voksende indflydelse fra biskopper som Johannes Chrysostomos og Ambrosius af Milano. Disse præster så samme køns intimitet som ikke bare syndig, men som symptomer på åndelig forfald, der kunne udløse guddommelig straf over hele staten. Det var under denne ideologiske klima, at Justinian gik længere end sine forgængere. I 559 e-krona udstedte han et nyt edikt, der knyttede ikke-heteronormativ adfærd direkte til naturkatastrofer. Han advarede om, at byer, der gav ly til sådanne synder, ville møde jordskælv, plager og hungersnød, kollektiv straf for individuelle overtrædelser. Dette dekret var ikke bare moralsk posering, det var et redskab til forfølgelse. Offentlige henrettelser fulgte. Kejserens motivationer var dog ikke rent religiøse. Justinian brugte moral som et instrument til kejserlig kontrol. Ved at kriminalisere unaturlige mandlige relationer, tilfredsstillede han både kirken og demonstrerede rækkevidden af kejserlig lov ind i de mest private aspekter af menneskelig adfærd. På den måde tjente dekretet et dobbelt formål. Det håndhævede ortodoksi og projicerede magt. Loven gjorde mere end at dræbe, den udslettede. Den tog identiteter, udslettede forhold og forviste hele samfund fra historisk anerkendelse. Ingen navne blev registreret for eftertiden. Ingen stemmer blev bevaret. Kun kejserens ord og de dødelige konsekvenser er tilbage. Og så, gennem en enkelt linje i loven, der var indgravet i kejserlig kodex, blev staten bøddel, kirken dommer, og kærlighed blev en forbrydelse værdig døden. Offentlige henrettelser, sværd og flamme i det byzantinske imperium. Dommen forblev ikke på pergament. Den kom til live på byens gader, på offentlige pladser og foran øjnene på skælvende folkemængder. Da kejser Justinians lov, der kriminaliserede unaturlige relationer, blev håndhævet, indledte det et grimt kapitel med offentlig spektakel. Henrettelse blev ikke kun en straf, men en ritual af skam. En beregnet forestilling designet til at skræmme, rette og udslette. Samtidige kilder er sparsomme og forsigtige. Alligevel forbliver ekkoerne af terroren selv i stilheden. Procopius fra Caesarea, en hofhistoriker, der kronikerede Justinians regeringstid, undgik direkte henvisning til disse love i sine officielle værker. Men i hans hemmelige historie antydede han den bredere grusomhed i regimet og beskrev det som et, hvor kroppe gik til grunde, men ånder blev knust ud over genkendelse. Selvom Procopius aldrig nævnte samme køns relationer eksplicit i denne kontekst, matcher hans beskrivelse af henrettelser beordret for moralsk afvigelse den brutale implementering af Justinians edikter. Henrettelserne var offentlige af design.
Mænd anklaget under antisodomilovene blev slæbt fra deres hjem eller taget i militære razziaer. De blev klædt af, paraderet gennem gaderne og mærket med skilte over deres påståede forbrydelser. Nogle blev brændt levende, en straf reserveret til forbrydelser, som staten betragtede som åndeligt forurenende. Andre blev halshugget eller kastet for vilde dyr i tidligere årtier, hvilket ekkoede den romerske præcedens for at håndtere unaturlige forbrydelser. I Konstantinopel, imperiets kronjuvel, blev sådanne begivenheder ikke holdt i hemmelighed. Folkemængder blev kaldt sammen. De dømte blev marcheret til henrettelsespladser under tårnhøje ikoner og kristne symboler. Brugen af ild var især symbolsk. Det blev set som et middel til renselse. Flammen rensede synden, selv mens den fortærede kroppen. Det var ikke bare henrettelse. Det var udslettelse gennem hellig vold. Budskabet var klart. Loven straffede ikke bare, den rensede staten for moralsk sygdom. Alligevel havde disse henrettelser et andet formål. De forstærkede kejserlig autoritet gennem frygt. I et samfund, hvor kejseren blev set som Guds agent på jorden, bar loven guddommelig vægt. At adlyde Justinians dekret var ikke bare en forbrydelse, det var kætteri. Henrettelse var dermed ikke kun tilladt, det var helliggjort. Sværdet og flammen blev symboler på retfærdighed, men de afslørede også en dybere sandhed. Når en stat kriminaliserer identitet, bliver vold til retfærdighed, og stilhed bliver lov. Slutningen på rygtet. Offentlig bod og eksil. Eksil og offentlig bod var ikke handlinger af barmhjertighed. De var bevidste redskaber til udslettelse, beregnet til at ødelægge rygtet, værdigheden og fremtiden for dem, der var anklaget under Justinians love. Når døden ikke blev pålagt, var alternativet en langsom død af identitet. Mænd dømt for ikke heteronormativ adfærd kunne blive dømt til livslang eksil, frataget ejendom og offentligt ydmyget, før de blev sendt væk. Dette var ikke bare flytning. Det var social henrettelse. Når først eksileret, ophørte en mand med at eksistere i det byzantinske samfunds øjne. Hans navn, hans borgerskab og hans plads inden for det kristne fællesskab blev udslettet. Ritualet med offentlig bod var lige så ødelæggende. I kirkegårde og offentlige pladser kunne de anklagede blive tvunget til at tilstå deres påståede synder foran samlede folkemængder, ofte klædt i grove bodstøj, nogle gange lænket og omgivet af præster, der ledte bønner, der fordømte deres handlinger. Dette ritual var designet til at knuse identitet. Ved at vise de anklagede som et spektakel af skam, forstærkede staten og kirken budskabet. Disse individer var ikke længere en del af imperiets moralske krop. Sådanne straffe trak fra dybe præcedenser i romersk og kristen lov. Romerske kejsere havde længe brugt forvisning til at neutralisere politiske og moralske dissidenter, men i den byzantinske kontekst i det 6. århundrede blev eksil smeltet sammen med kristne forestillinger om bod. Justinians dekreter formaliserede denne fusion. I hans noveller, Nye love, der supplerede Codex, beordrede kejseren biskopper og embedsmænd til at fordømme og fjerne mænd, fundet skyldige i ikke-heteronormativ adfærd, i det han erklærede, at deres forbrydelser kaldte guddommelig vrede ned over byerne. Dem, der blev sparet for døden, skulle underkastes offentlig skændsel og fjernelse, en jordisk straf til at matche deres åndelige forbrydelse. I praksis betød dette, at de dømte mistede alt. Deres rigdom blev konfiskeret, deres familier blev skammet, og deres hjem kunne blive beslaglagt af staten. Selv efter eksil fulgte overvågning og restriktioner. Kejserlige optegnelser viser tilfælde, hvor eksiler blev sendt til fjerne provinser, klostre eller strafkolonier, ofte under hårde forhold. Forvente nogensinde tilbage. Således kombinerede den byzantinske stat og kirke svær, flamme, eksil og bod til et apparat af kontrol. Døden var ikke altid nødvendig. Nogle gange var udslettelse nok. I det byzantinske imperium blev rygtet ikke tabt i privat. Det blev demonteret foran verden. Disse straffe afslørede en isnende sandhed.
Når lov smelter sammen med frygt, bliver identitet en forbrydelse, og magt omskriver sjælen. Hvordan afspejlede Justinians love fusionen af statskontrol og religiøs doktrin i det byzantinske imperium? Kommenter nedenfor. Som Prokopius skrev i Hemmelige Historie, han var aldrig tilbøjelig til at vise barmhjertighed, kun til at ødelægge.